Hej, jeg hedder Niels. I dag skal vi se lidt nærmere på en Martin-guitar. Men først vil jeg opfordre dig til at abonnere på Guitar in Focus. Det er nemt og hurtigt, og du får lejlighed til at se alle de andre anmeldelser, vi har lagt ud. Den Martin, jeg sidder med, er en D15M Burst, hvor Sunburst tidligere stort set var forbeholdt elgitar, og er noget, man sjældent så på en akustisk guitar, er der inden for de sidste 10 år vokset et stort antal frem. Det samme gælder mahogni-guitar. På grund af manglende gran efter 2. verdenskrig begyndte mange guitarproducenter at lave guitar, der ikke bare havde sider og bund af mahogni, men også dæk af mahogni. Dette fortsatte helt op til begyndelsen af 1960'erne, hvor grandækket vendte tilbage. Vi har til gengæld set en stigende interesse for mahogni-modellerne igen op igennem 90'erne og en eksplosion i 00'erne. Særligt efter finanskrisen, fordi mahogni-guitarerne var billigere at producere og derfor kostede væsentligt mindre. Martin har med deres nye 15-serie genopfundet deres gamle look fra 40'erne og 50'erne. Umiddelbart ser guitarerne lidt skrabede ud, men hvis man går dem efter, opdager man et par spændende små detaljer. Hovedet er blevet udstyret med butterbean-mekanikker og et vintage CF Martin logo, og det falder absolut i min smag. Bro og sadel er af rigtig ben, gribebrættet er af Morado, som er boliviansk palisander. Det samme gælder for stolen. Kroppen har ikke nogen bindinger, men derimod en lettere burst, som virkelig giver guitaren et skarpt og samtidig antikt design. Guitaren har Martins nye Simple Dovetail halssamling samt A-frame X-bjælkesystemet, der gør guitaren både lettere og giver god lydmæssig respons og fin volumen. Håndværksmæssigt er guitaren fremragende, og med halsens lettere ovale form er spilbarheden virkelig behagelig. Alt i alt en guitar lavet på Martins egen fabrik i USA til en overkommelig pris med en dejlig varm, men også crisp lyd, der egner sig særlig godt til plekterspil, for eksempel når man spiller folk.